Velkommen til Spis. Mit navn er Jan Vendelbo, og jeg sidder her sammen med Carlos Sebrian, som er vores produktchef i Spis. Og vi har nogle rigtig gode nyheder, vi vil dele med jer i dag. Nu er det nemlig sådan, at vi efter en lang tid, hvor vi har stået stille, begynder igen. Den 22.5. starter vi op med første fly til Mallorca fra København og fra Billund. En dårlig, lidt dårlig nyhed i det her, det er at faktisk, at København-flyet allerede blev udsolgt her i weekenden. Men Carlos har reageret hurtigt, og han har fået lagt ekstra fly op allerede, så vi har mere kapacitet klar, som vi kan sælge fra København også. Flyene kommer så selvfølgelig at rulle videre, forhåbentlig hele sommeren. Næste fly bliver den 29.5. til Mallorca også. Og ja, det føles jo bare helt fantastisk, at vi nu endelig har noget fly i luften. Eller hvad synes du, Carlos? Ja. Fantastisk, ja. Endelig. Men hvad så nu, hvis man skal med det første fly til Mallorca den 22. Er det ikke en masse testning og regler og coronapas, eller hvordan fungerer det? Ja, altså det er jo ikke helt så enkelt at rejse, som det var, da vi ikke havde noget af corona. Men jeg tror, jeg vil starte med en ting, som jeg har forstået rigtig mange danskere tror. Og det er, at man for at man kan rejse på ferie nu, så skal man være vaccineret. Men det er faktisk ikke tilfældet. Man kan for eksempel sagtens rejse til Mallorca med en test. En PCR-test, som vi jo kender så godt, alle os i Danmark. Den skal være maks 72 timer gammel. Har man en sådan, jamen så kan man frit rejse til Mallorca. Den anden detalje, som er i relation til test, det er, at man senest eller tidligst 48 timer, inden man skal flyve hjem igen, skal tage en antigen-test på Mallorca. Og så kan man jo spørge sig selv, ej, bliver det ikke utroligt besværligt, at jeg skal teste mig på Mallorca? Nej, det gør det faktisk ikke. Det sørger vi for. Vi arrangerer det hele. Det bliver enten på hotellet, det kommer at foregå, eller i gangafstand fra hotellet. Og vi byder på det. Det kommer ikke til at koste noget. Man kan sagtens komme afsted, og hvis nogen tror, jamen hvad nu når man kommer hjem? Skal man så gå i karantæne, eller er der andet, man skal foretage sig? Nej, det skal man ikke. Altså Mallorca, når vi tager afsted dertil, så er der ingen krav på karantæne, når man er hjemme igen. Hvor så, hvis det bliver aflyst? Hvis det sker et eller andet inden, og man ikke kommer afsted på ferie, hvordan man stiller så? Jo, men altså det kan jo ske. Det ved vi jo. Tiderne er jo stadigvæk usikre. Der bliver flere og flere, de bliver vaccineret, og risikoen er vel mindre og mindre for, at tingene, altså flyene bliver annulleret. Men hvis det værste skulle ske, at man ikke kunne komme afsted, så garanterer vi, at man får pengene tilbage på maks 7 dage. Og det er faktisk også sådan, at man kan ændre, vi byder på nu, at man kan ændre rejsen så mange gange, man vil, frem til 30 dage før afrejse. Og det koster heller ikke noget. Men Carlos, nu har vi talt om Mallorca, men vi har jo mange andre destinationer, og hvordan ser det ud, og hvornår tror du, de åbner op? Jamen, jeg ved, det er mange, der gerne vil andre steder end Mallorca, men Mallorca er fantastisk, og vi ved det ikke rigtigt endnu. Nu ved vi næsten med sikkerhed, at på fredag den 14. maj, når Udenrigsministeriet laver det om, så at incidenstallen kan komme op på 50, så klarer Mallorca. Mallorca ligger i øjeblikket på cirka 30. Vi har nogle rejsmål, der ligger lige omkring de 50, det er Gran Canaria og det er Madeira. Og vi tror vel, at vi snart kommer i gang, både med Gran Canaria og Madeira, måske allerede her i maj. Kigger vi på Grækenland, så ligger de også tæt på, men måske går det nu eller to med, inden vi kan komme i gang med Kreta og Rhodos. Men vi er tæt på nu. Vi er rigtig tæt på at komme i gang med de fleste af vores rejsemål. Og det man kan se også, for eksempel i Grækenland, det er, at de sidste uge så åbner det alle restauranter og alle barer. De er ved at være klar. De glæder sig så meget at tage imod danske gæster. Og reglen er det samme som i Spanien. Man kan godt komme til Grækenland, når det åbner op og bliver gult, med en PCR-test hjemmefra og ikke behøver vaccineret. Vil du hvad tallet 218 står for? 218? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Ikke sådan, det er umiddelbart. Når det er lørdag morgen, den 22. maj, tager et fly afsted både fra Billund og København, så er det 218 dage siden, vi sidst sendte gæster på charterferie. Det er 7 måneder siden, vi sendte et fly afsted til Kypern. Det er sindssygt. Ja, 7 måneder. 7 måneder, hvad vi ikke har haft. Og nu endelig. Så det er derfor, vi er så glade i dag. Og hvis du også kan lide at rejse og gerne vil vide, hvordan det er på Mallorca, så sendte vi en kollega med flyet, det første fly, som kommer at være med på Facebook
på Instagram och vis både bilder och kunna svara på spørgsmål om hvordan det är på Mallorca. Så vi är glada. Vi är riktigt glada och vi vill bara säga välkommen tillbaka. Nu är vi på väg mot lysere tider och nu ska vi ut och se världen igen.